Hej venner, velkommen til endnu en video fra mig. I dag der kommer det kun til at være Henrik og jeg og baby Bjørk der er hjemme. Drengene, de skal begge to til fødselsdag lige om lidt hos en af deres venner. Og det er sådan en eftermiddagsaften, fødselsdag fra 16 til 20. Så ja, det bliver mega hyggeligt for dem. Men når vi så skulle være alene igen, selvfølgelig med Bjørk hjemme, så tænkte vi, at vi skulle udnytte det til at hygge med nogle venner. Så vi får besøg af Camilla og Alex, vores venner, som ja, på en måde bliver det lidt en på gensynsmiddag. Det er faktisk lidt trist, men fedt for dem. Alex, han er amerikaner og bor i USA, og de har haft langdistanceforhold. I har måske hørt om dem inde på, jeg har snakket om dem på Instagram før. Og nu har Camille besluttet, at hun skal hen og være sammen med ham. Så vi ved ikke, om de ender med at blive der, eller om de skal bo andre steder, men foreløbig, så tager hun i hvert fald til USA her meget snart, og så kommer vi ikke til at se dem igen før til vores bryllup til sommer. Så vi skal have en hyggelig aften med dem, og så tænkte jeg, at det kunne være fedt at vlogge. Lige om lidt så skal jeg ud og handle ind til, at de kommer og have dækket bord og gjort klar. Og så skal jeg også købe den første skæve drengene, kan jeg tage med til deres friend. Så ja, jeg håber, I har lyst til at kigge med. Jeg har faktisk lidt travlt, ikke? Fordi klokken er 3:05, og vi skal være til første klokken 4. Men jeg har en lille smule svært ved at hanke op i mig selv i dag. Jeg skal lige i gang. Jeg glæder mig virkelig meget til, at vi skal hygge os i aften. Jeg håber virkelig ikke, at det der kamera, det vælter. Men vi har bare i halvanden uges tid været sådan lidt syge på skift. Jeg har ikke på noget tidspunkt været meldt syg. Jeg har bare kunne mærke, at energien ikke helt er der, og jeg føler sådan en forkølelse, sådan lidt, ja, I ved nok, hvad jeg mener. Men alle børn og Henrik har været syge på skift. Og man kan sige, for mig er det jo en kæmpe fordel, det her med, at jeg arbejder hjemmefra, når jeg ikke lige pendler til København nogle gange om måneden. Så det blev lige en mange punkts vending, det der. Så derfor så skal jeg være meget syg, før jeg melder mig syg, tror jeg. Wow. Men jeg har skrevet lidt om det her inde på Instagram, fordi selvom vi kan føle os trætte og sådan efter sådan noget sygdom, og man får også bare mindre søvn, når ens børn er syge, og sådan, jeg har trods alt 3 af dem, ikke, som ikke er så store, så har Henrik og jeg ret enige om at prøve at holde fast i sådan en mindset, hvor vi ikke fokuserer på det, der er negativt, fordi det bliver tingene ikke bedre af. Det er så okay at sådan snakke om, at man synes, noget har været hårdt, eller det har været en hård nat. Men vi prøver begge to at undgå at dvæle ved det. Så vi bruger hinanden eller vores familier eller hvad det er, hvis vi synes noget er hårdt, til at fortælle det ud. Få det ud af systemet. Og så komme videre. Altså det der med sådan at gå op og brokke sig hele tiden, det får jeg personligt ikke noget af, og det gør Henrik heller ikke. Det er sådan den der negative energi, den gavner ikke af os. Så altså for eksempel havde vi sådan sidste weekend natten mellem lørdag og søndag. Altså et åbent vindue. Natten mellem lørdag og søndag, sidste weekend for eksempel, det var altså en hård nat. Vores baby, hun var vejlet om natten. Så hun ville hele tiden amme og vågnede og græde og sådan noget. Og der var vi selvfølgelig rigtig trætte hele søndag, men i stedet for ligesom at gå og være lat. Og det er jo forskelligt, hvordan folk har det med sådan noget. Det er bare den måde, vi prøver at leve vores liv på. Og prøver ligesom at fokusere på de ting, der kører frem for dem, der ikke gør. Og jeg vil virkelig gerne lige sige en gang til, at det betyder ikke, at jeg ikke, altså, jeg kan tit sige, åh, jeg synes, det her er træls eller et eller andet. Men det gør jeg så netop for sagt. Jeg prøver bare virkelig tit at sige, hvad jeg føler, når jeg føler det, og som sagt, få det ud. Deal med det. Og nogle gange også mærke efter, men er det noget, jeg kan løse? Er det noget, jeg kan gøre noget ved? Jeg kan også godt bare have en dårlig dag, bare fordi man har en dårlig dag, ikke? Men så ved jeg for eksempel, så skal jeg ud og gå en tur eller et eller andet. Gør, hvad jeg kan for at rette op på det. Mit liv er for kort til at gå og være super. Så når jeg for eksempel lige nu siger, at jeg lige skal hanke op i mig selv, så er det bare sådan en, nu har jeg lige tilladt mig selv at have en time, hvor jeg var lidt træt, og nu skal jeg bare lige finde min gejst frem, fordi det bliver så sygt hyggeligt i aften. Bum. Ubesvaret opkald. Hej. Hey, du har ringet. Ja, det er fordi, den hvidløg, jeg har købt der for os. Så kan du købe en klasse med hvidløg? Ja, det skal nok. Ja. Vi ses. Måske en ekstra sodavand. Okay. Vi ses.
Vi ses. Og et nuttet termosæt til Bjørk. Og der er procenter. Okay. Det her, det, hvis man kender mig rigtig godt, så ved man godt, at nu hamstrer jeg. Man må maks tage 10. Når nu det er weekend, og vi får gæster, skal jeg lige have sådan en til maden. Jeg ved ikke, om I så, hvad jeg gjorde med håndtaget der. I dag, så lader jeg være med at klippe det ud. Jeg er blevet så spurgt så mange gange, om jeg ikke vil fortælle mere om, hvad det er for nogle tvangshandlinger, jeg laver i forbindelse med min OCD. Og det er simpelthen for privat for mig at gå i dybden med. Men nu viser jeg én gang noget, jeg gjorde med det der håndtag. Jeg vil heller ikke trick andre, så jeg vil ikke komme for meget på det. Men det er jo så sygt underligt. Sådan er det bare. Begge boys er hentet og skal til fødselsdag. Vi endte med, han er vild med fodbold. Så det blev nogle fodbolde og så et gavekort til legetøjsforretningen. Okay, jeg kom hjem, og Muffy har vågnet fra luren over en lille tår. Nå, men sikkert show, men vi nåede det hele. Og nu skal jeg dække bord. De kommer om en halv time, vores friends. Men jeg har lige brug for at få dækket bord. Og så måske bare lige sætte mig ned 5 minutter. Jeg skal også skifte tøj. Altså, det her, det er den stil, jeg kører. Det er Henriks trøje, og jeg godt tænke mig lige at have noget andet på. Det ser godt nok lidt skørt ud med kirsebærservietter og så de der olie-olie-tallerkener. Men det er det, vi har. Det er det, vi kører med. Jeg har faktisk også købt tulipaner, som vi lige skal have i vase. Og så skal jeg altså slappe af. Det nytter ikke noget at være sådan i et stresshumør og så skulle snakke engelsk en hel aften. Forstår jeg, hvad jeg mener? Fordi selvfølgelig foregår alle samtaler på engelsk, i og med at Alex jo er fra USA. Og jeg har intet problem med at snakke engelsk. Det er sådan, jeg har været på højskole på et tidspunkt, hvor det var internationalt, så der snakkede vi kun på engelsk, og det, jeg gør det jo også nogle gange i mit arbejde og sådan noget. Men det er bare, man skal nogle gange lige sådan omstille sig, når man kun skal gøre det en hel aften, og især fordi, når det sådan er mere på et, altså når det vinder, så er det jo nogle andre samtaler og sådan noget. Så skal jeg bare, ja, jeg skal lige ind i det. Jeg håber, I forstår, hvad jeg mener. Kan du også snakke engelsk? Henrik vil lave kødsovs, så han står lige og snitter nogle grøntsager. Hvad har du ellers gang i? Vasken. Ja, den er stoppet. Han laver også lige en gang hvidløgssmør. Der er knald på hvidløgen, kan jeg duft. Skal vi ikke lige tænde en pejs? Det er hygge. Yes, baby. Skal vi lige meditere, eller hvad? Kæft, det stresser lige med det. Ja, men jeg fik skiftet tøj. I hvert fald. Og lagt servietterne ned på tallerkenen i stedet for, fordi det gjorde noget for mit øje. Ja. Og Henrik siger, at kødsovsen den spiller. Så det er jo godt. Den er god. So, our friends are... Måske jeg ikke skal sige det på engelsk på videos. To talk English, I don't have to. Så vores venner er kommet. De møder også med kattene for første gang. Hvad er der med dig? Hvad er der med dig? Og nu skal vi have noget dejligt mad. Det dufter godt, Henrik. Det er godt. Ja. Yeah. Møffe, hun går altid sidelæns, så Alex han siger, at hun kunne blive en god surfer. For Alex surfer. Så er der altså en... kødsovs, der er blevet kredset om. Og så tillader jeg mig alligevel at spise kylling, fordi at jeg ikke er til det. Ja, de andre vil gerne have det. Skal du sige, må være det på dit kort, ikke? Er meget kinile, når vi lige vil lige skille en pølse. Er det godt? Ja, det er pisk godt. Det er så dejligt. Pasta kødsovs. Skal du have lidt? Hvad for noget? Skal du have vand? Ja. And where's the first pit stop? We'll fly into Chicago. Så det er lige næste dag. Jeg er lige hjemme med kids. Henrik, han har weekendarbejde. Så Bjørk suger lurer, og drengene har siddet og set lidt tegnefilm. Jeg har været i bad og sådan noget.
Og så og hørt Bongo Cat, ja, og hygget. Og lige om lidt skal vi spille et spil eller et eller andet, har vi. Det gjorde vi også i går aftes efter, at vi havde spist, og det var derfor, jeg ikke filmede videre. Vi spillede bare spil, og fik jo hentet drengene hjem og puttet dem og sådan noget. Og så lige så snart, at de var gået, så gik vi faktisk i seng. Vi var rigtig trætte. Men jeg fik ikke afsluttet videoen i går, så det tænkte jeg lige skulle gøre, så jeg kunne få den redigeret og få den ud. Tusind tak, fordi I kiggede med. Det er jeg rigtig glad for. Frisøren. Nå ja, og Adam, han vil godt lide. Han har været til frisør med morfar i dag, ikke? Ja. Så han ser godt ud. Ny frisyr. Men jeg håber i hvert fald, at I har lyst til at blive med og at kigge med. Og hvis I ikke allerede abonnerer, så vil jeg godt nok sætte meget pris på, hvis I havde lyst til at gøre det. Det kunne være lidt sejt, hvis vi kunne gro kanalen lidt her. Og husk, at jeg skal følge med på min Instagram. Så håber jeg, at I har det godt, til at se i min næste video. Hej hej!